kan høre mig. Hello and once more again. Audience. Det var mærkeligt. Godt, men jeg har ikke nok plads her, så jeg tror, jeg laver hus hernede. Hus der. Dobbeltkiste, det er altid godt at have. Du kan da meget. Skal du ikke lave en ting? Senge er for tabere, Tue. Ligesom dig. Skal du sætte den på hard? Tue, hvis jeg sætter den på hard hernede, ved du så, hvad der sker med mig? Ja, du ved nok. Ham der, han er en idiot. Ej, jeg håber, der kommer sådan noget. Ej, jeg hader det, at ens pickaxe kan gå ud. Det er irriterende. Please notch, fix det. Selvom han nok ikke kan forstå mig. Han er nemlig svensker. Ej. Hold nu kæft, din fucking spasser. Nå, vi skal udforske det her sted. I'm so nice. Du er ikke nice. Oh. Ved du, der er et godt ord for dig, Tue. Det er grim. Jeg er ikke sejr af dig. Er enig med min lillebror Grim, så sig til. Ej, lad være med at skrive det i kommentaren. Hvis I skriver det i kommentaren, ikke også? Så får I altså problemer med mig. For jeg pisser jer op, hvis I gør det her. Der er en spawner. Så gør vi sådan her. LØG! Diamantsværd. Når jeg glemmer helt at fortælle, hvilket episode det er. Hello, creeper. Wow! Fuck, jeg skal kæmpe mig. Så den ind i. Så man kan se, at jeg er rigtig god, bare jeg har diamantsværd. Ja. Jeg siger, jeg mindes, som vi har lavet flish. Jeg tror lige, der var en spiderjob. Findes de overhovedet? Er der overhovedet noget, der hedder en spiderjob i? Jeg tror, hvis du kobler det sammen med det der spil, hvor der er en enderman. Ja. Er det ikke Feed the Beast, det hedder? Nej, det er det ikke. Feed the Beast. Det er vist noget andet. Nej, creeper, you so sweet. Hvis jeg hopper ned i det, ikke også? Så overlever du. Så overlever jeg sgu aldrig. Jeg sagde jo, du overlever. Spawner! Nu spawner der ikke mere flere creepers. Der spawner i hvert fald ikke flere creepers hernede. Kan jeg godt se, at jeg kæmper allerede hårdt for at overleve. Nå, den har jeg på en blok. Jamen, hvorfor gør den det? Det har den sgu altid gjort sådan. Har den? Ja. Det er bare mig, der er fører den. Creepers? Jeg dør. I love you. Jeg hader creepers. Det er dem, der altid er skyld i at dør. Det er en dårlig episodestart. Fik du en rigtig god start? Nej, det er ikke god. Nej. Men den sidste episode, der fik du en rigtig dårlig start. Og nu har du bare sådan en mega syg ting. Hey, et træ! What's the nice? Det var bedre. Okay, det kan have med et sværd. jeg kan man kan sgu da ikke parere med sit sværd. Nej. Hvad fanden taler du? Hvad fanden taler du om? Den er bare sammen med et andet spil. Do you know this matches are grass? Jeg gider ikke at læse det.
Jeg har en eller anden fornemmelse af, at det lige om lidt kommer lava. Nej, jeg tager fejl. Ja, det der er et tundsted. Der er glowstone. Det er derfor, jeg bor hernede og tude. Og dernede nu. Ja, der er så ikke nogen kister her, ikke? Hold da kæft, hvor er der mange spiders her. Se. Au! Nej, hvad? Can never take me. Jeg tror det her, hvis ikke man kan vinde det her. Jo, måske kan man vinde det. Hvis I synes, jeg er nederen, fordi jeg blokker spawnerne til, så må I bare se nogle af mine andre videoer, hvor jeg nemlig går i selve krigen. Nogle gange så gider jeg altså bare ikke gå i krig. Det må jeg altså lige installere jeres hoveder. Fordi jeg elsker Minecraft, men jeg elsker det ikke på en måde, at jeg slås hele tiden. Jeg elsker det. Jeg spiller for det meste Minecraft. Hvad skal det lige for min mus? Spasser. Godt. Gider ikke at hakke det der glowstone. Hvis I synes, jeg er skør, fordi jeg ikke gider at hakke glowstone, så er det bare fordi I er skøre. Jeg gider altså ikke. Nå, så er der 2. Fuck! Not by a long shot. Seriøst, mand. Wow! Gangnam Style. Der blandede jeg lige Harlem Shake og Gangnam Style sammen. Jeg ser ligesom do the Gangnam Style. Spis lige en bøf. Så får man nemlig mere liv, og det er dejligt. Ej, jeg synes det er kedeligt at slås hele. Men jeg gør det sjovt for jer, der elsker at se Minecraft slåskampe. Så. Det er sødt af mig, at jeg gider det her, for jeg gider det faktisk ikke. At jeg gør det. Det er sødt af mig, at jeg gør det her for jeres skyld. Ja, at jeg gør det her for jeres skyld. Jeg skal lige for dem. Au! Hello, dude. Godt, YouTube. Så skal vi til at slutte. Vent lige et sekund. Så skal vi til at slutte YouTube. Jeg skal bare lige finde et godt sted at afslutte. Er det noget hernede? Afslut op på toppen. Jeg tror lige, jeg afslutter ved hjælp af at hakke mig op. Lav guldbukser. De er gode. Oh god. Stop på det der tag. Jeg kan ikke ramme dig lige nu. Det var sgu mange fakler lige der. Jeg skal lave et hus hernede, og så laver jeg en vej op. Men det bliver først i næste episode. Nu skal jeg bare lige væk herfra. Nu skal jeg bare lige finde mit hus, der hvor jeg havde min chest.
Boom. Nej. Jeg gider seriøst bare. Jeg gider seriøst at slå lige til store med at dø seriøst. Godt. Jeg lige var her. Ja, jeg skal bare lige 2 sekunder. Godt. Godt, men ses YouTube. Håber I får en god får en god dag eller nat. Nå, men farvel. Hvorfor optager jeg stadigvæk? Nå ja, det er fordi der er et eller andet der mangler her. Der mangler altså et eller andet. Jeg ved det. Jeg kan føle, der er et eller andet, der mangler. Godt. Det var sgu bedre. Jo, okay, men vi ses YouTube. Peace out. Nej, ikke peace out. Hvorfor siger jeg engelsk nu? Nå, men ses, folkens, i næste episode, som jeg kalder, som der nok hedder Creepers, I shoot my arrows in the creepers head, saying hey yo, bye bye. Ses, YouTube. Boom!